Hallo. Du får ingen skid herfra. Jeg blev beskudt. Hallo, jeg gjorde ham ikke noget. Altså, han lader os selv op til det. Hej folkens, og jeg skal lige have sat alt det her ordentligt. Hej folkens, og velkommen til den her meget fucking smukke video. Jeg tænkte i dag, så skal vi spille noget GTA. Ej okay, vi skal spille noget GTA, så det skal nok blive super fedt. Som I kan se, det her det er en... Hvad laver du? Smadrer du bare min bil, hva'? En safe. Det er som sagt en safe bil. Perfekt kørt. Det var lige og ikke særlig mange puslyd, som I kan høre. Hallo. Ej, okay. Lige lidt over. Wow, det var sej. Hvorfor skal jeg... nu bliver han gal. Nu bliver han gal. Okay, han blev bare bange. Herhen. Ej, hvorfor... Hvad sker her? Perfekt. Hallo! Fucking. Nu er vi også politiet efter os. Er du død? Han er død. Han er fed. Suck it, politi. Haha. Suck it. Kør galt. Så får jeg lige den der. Wow. Der er blokade. Jesus. What? Nej, hvad sker der? Hvad? Det er meget farligt det her. Men det var bare lige så holy what? Fuck, er I klar? Der skete ikke det, jeg gerne ville have. Nej, hvis tank ryger. Det er en fuck situation. Vi er vi gider ikke have sådan en skodbil der. Vi skal have en bedre en. Vi skal have en fucking... Jeg ved ikke. Jeg er fucked. Nej. Fuck nu af. Nej. Kan man vi prøver lige at se, om vi kan lave den her bil sej. What? Den er grim. Jeg kan godt lide hjulene på den på en måde. Offroad for the win. Det klarede den jo godt. James fucking... Så I det? Sådan kommer man altså ud på vejen. Fuck nu skrald. Fuck nej. No. Perfekt. Rødt tire smoke. Jamen det er nok fordi jeg satte det til det. Jamen, hvordan gør man det? Jamen det gør du ved at gå ind på hjul. Design, det er ikke design, det er et eller andet. Og så står der smoke, og så er der bare red smoke. Nå, det kan jeg ikke finde ud af. Jo, du kan. Shut the Nu er det godt nok, altså nu kører vi jo på jord, ikke? Sådan. What? Hvad? Er det bare mig, eller er den fucking fed? Der er et toilet. Er der nogen ude at skide? Der er nogen ude at skide. Du havde briller, sorry, det så jeg ikke. Hallo, det så jeg ikke. Rolig, mester, rolig. Jeg så det ikke. Hallo, rolig. Jeg så ikke, du havde briller. Hallo. Altså. Ja. Dine briller ligger der, okay. Vi skal herop. Der er politimand. Sorry. Hvad fuck? Er der fede biler? Der er fede biler. Nej. Sorry. Jeg kan se en motherfucking fed bil. Det er også fint nok. Okay. Okay, der går vejen. Jeg skal lige tænke. Shit, det er sjældent, hva'? What? Nu er hele familien bare kommet. Og der var en, okay, syg nok. Sorry. What?
Den er jo fed, sådan en. Det er helt vildt, ikke? Hvad laver den? Hvad skete der? Tired. Det ser så dejligt ud, altså. Der er en bil. Jeg har brugt den bil. Jeg kan bruge jer. Wow! Jeg passer lige lidt på nu. Så for... Fucking... Jeg svæver. Yes. Så for senden. Kør! Ikke den vej, for... Hvad sker her? Hvorfor? Kom nu! Okay, så der. Perfekt. Kom her, fisk. Jeg har ikke mere luft. Vi skal fange nogle fisk. Kom her. Fuck. Kan man ikke få luft heroppe, eller hvad sker der? Snemor! Hvad fuck? Hvordan du ligger? Hallo, får ikke en skid herfra. Jeg blev beskudt. Hallo, jeg gjorde ham ikke noget, altså han lader os selv op til det. Nærrøv.